navlestrengen her. Mor hvide. Han er sort. Han er sort. Han er sort. Ned og tag din baby. Det går sgu godt. Og lad mig skyde på en Morgan! Hvordan går det med de fyre? Den ene skyder på Marker, den siger bare mæh! Ja. Jeg er bare i gang med at frelse til Ohager. Han har ikke taget mine afgrøder. Har han taget dine? Det går fint med mine. Han Det tager ryger lige derop. Er det helt glad for? Sikke en fin æskekab, dit Med. Ja, det er antikt og det hele. Nej, min ko står og skider. Det er antikt, og det kommer lige fra æslen, da jeg slog den ihjel. Nå, har du også haft sådan lidt? Nå, men Nej, det var dit, men vi ses. jeg laver spare ribs. Svin. Vi ses i aften. Vi ses i aften. Skal du have barbecue på? Der findes ikke barbecue. Jeg tror sgu lige, at jeg tager mig ind på året. Jeg blev sgu lidt træt af det her ordentlige gang tilbage. Det var sgu godt. Væk mig lige om en times tid. Se dog, hvad du har gjort ved din Hvem er det? broder. Hvor er du? Nu du vil blive forfulgt hver eneste sted, du går fra nu af. Burde det ikke være omvendt? Burde det ikke være Thomas, der var slave, fordi han er sort? Hvorfor skal du ødelægge vores film? Mark eller Jonas? Skal jeg kraftedeme starte det, mand? Det vil klippe mig de sidste 3 sekunder. Du skal ikke filme mig. Sluk det kamera. Sluk så. Slår der kraftedeme ihjel. Okay, jeg slukker. Jeg slukker. Sluk for helvede. Okay, jeg slukker. Jeg er slukket. Ja.